Er du færdig, Sofus? Ja. Det er sidst på sæsonen, og drengene fra Tivoli Garden er i dag alt andet end rolige. Jeg står og venter på, at jeg kan komme til årsprøve i musikkorpset, som er lige derinde. Hvert år skal drengene bestå en praktisk prøve i musik, og dumper man har det store konsekvenser. Jeg kan risikere at blive smidt ud, ja. Det er lidt uhyggeligt. Velkommen, Christian. Tak. Så er det din tur. Yes, yes. Jeg skal ind og spille nogle skalaer, og så skal jeg også ind og spille en solo til klarinet. Hvad har du trukket? Jeg har trukket en A-dur. A-dur? A-dur, og en A-dur har tre krydser. Ja. Og det er for F som bliver til fis, for C som bliver til sis, og for G som bliver til his. Så har du to stykker. Ja. En lille sang og en lille etude. Hvad kunne du tænke dig at starte med? Jeg tænkte mig at starte med I skovens dyb stille og ro. Ja. Tilpas. Jeg har lavet en nino egentlig fejl. Det er så vores tredje klarinetgruppe. Og jeg skal starte med at sige tillykke til jer, at I alle tre har bestået. Tak. Til Christian. Meget imponerende, at du kommer på første år og vælger at trække en skala, når du jo egentlig kunne nøjes med at sige, hvilken en du ville have spillet. Og du spiller til med en treklang rigtig godt. Det er meget, meget flot og overbevisende. Jeg synes, det gik godt. Det gik virkelig godt. Ja, vi bestod altså. Det gjorde vi, og det er virkelig fedt. Ja.